Dette er din reservationskalender. I dagvisningen står medarbejderne side om side, og tiderne løber oppefra og ned. Brug datovælgeren til at springe til en bestemt dag, og brug fanebladene til at skifte mellem dag, uge og månedvisning. På hvert reservationskort kan du se kundens navn, ydelsen og tidsrummet. Farven fortæller, hvilken type ydelse der er tale om. Skal du flytte en tid? Træk bare kortet til et nyt tidspunkt. Lad os oprette en reservation. Marker et tidsrum i kalenderen og tryk på reserver. Du kan også trykke på plusknappen for at åbne formularen fra en hvilken som helst skærm. Vælg en ydelse, vælg en medarbejder, indtast et navn og tryk på opret. Reservationen dukker op med det samme. Klik på den for at se detaljer, eller tryk på slet for at slette den. Ugevisningen giver dig hele ugen på én gang. Medarbejdere øverst, dagene i siden. Det gør det nemt at få øje på huller og travle perioder. Brug pilene til at bladre frem og tilbage mellem uger. Månedsvisningen fungerer som et belægningskort. Hver dag er farvet efter hvem hvor fyldt skemaet er. Gråt betyder ledig tid, mørkerødt betyder fuldt booket. Klik på en hvilken som helst dag for detaljer, eller brug pilene til at planlægge i forvejen. Sådan, nu kender du reservationskalenderen, dag, uge og månedvisning, trækker slip til omplanlægning, hurtig oprettelse og nem afbestilling. Kom i gang med det samme på bookingservice.ai.